Jeg tror, det visuelle for mig er enormt vigtigt. Det skal ligesom gå hånd i hånd med musikken. Eller være kontrasten til musikken. I begyndelsen, der lavede jeg noget meget sådan saligt musik. Meget stille og roligt. Så alle mine pressebilleder, alle mine farver, det var sådan... Det var efterårsfarver, og det var varmt også, på en eller anden måde. Det var billeder af blade, der faldt ned i mit hoved, og det var for at give den der sådan lidt den der tur ind i et drømmende univers. Det var skovmandsskjorter, og det var bare good times på en eller anden måde. Ikke? Men så skete der et skifte, og det gjorde der faktisk ved, at jeg så Topgun med en veninde. Den der helt fantastiske film med Tom Cruise, hvor Tom Cruise bare er en kæmpe nar, men han er bare fucking fed. Rigtig, rigtig, rigtig smart ass. Og der var bare, jeg tror der var sådan en... Der var et grade på hele den der film, som var sådan meget mat, og alligevel var der de her sådan enorme neon-agtige farver, eller sådan, der var sådan et eller andet, jamen det er ubeskriveligt, det var egentlig bare sådan et årti, der var indkapslet. Og ikke nok med det, så var jeg også begyndt at gense en masse tv-serier, som også ligesom var lavet i slutningen af 80'erne og starten af 90'erne. Og det var blandt andet Beverly Hills, hvor der sådan en scene, hvor David, ham her, den her musiker-agtige type, står inde på sit værelse og spiller på sit keyboard. Og så har han sådan en sådan turkis blå bluse på, sådan en lidt oversize. Det satte bare en eller anden gang i mig, at jeg ville helt gerne lave noget musik, som ligesom også understøttede den visuelle verden. Den plade, jeg lavede her for nylig, det var sådan det var lidt en hyldest til klichéerne og de store følelser tilbage i 80'erne og 90'erne. Og jeg begyndte helt vildt meget at høre en masse Michael McDonald. Jeg synes, han var for fed, altså. Han lavede noget fantastisk musik. Og så gik jeg mere på opdagelse i det univers, og så en masse pressebilleder. Og så lige pludselig gav det lidt sig selv, så skulle det også derover af, på en eller anden måde. Jeg kan huske, at vi skulle have lavet et cover til albumet. Og så var der en grafiker, der var sat på scenen. Og det han ligesom bare sådan præsenterede for mig, det var bare slet ikke, som jeg havde forventet på en eller anden måde. Det var alt for åbenlyst på en eller anden måde. Det var alt for åbenlyst 80'er reference. Så jeg satte mig ned med Photoshop. Og jeg havde aldrig prøvet det før, og så begyndte jeg ellers bare at lege med det. Og så begyndte jeg at klippe lister og gå på Pinterest og se, om der var et eller andet, jeg kunne blive inspireret af dagen. Og så havde jeg en veninde, som jeg sparede enormt meget med, og hun var mega dygtig. Og hun kunne se de der ting der. Så hver gang jeg ligesom havde lavet et eller andet, så sendte jeg det lige forbi hende, og så var hun sådan... Stop, Morten. Det er helt forkert, det du vil lave nu. Okay. Så må jeg starte forfra. Og jeg tror, det tog måske 12 forsøg eller sådan noget, før jeg ligesom havde et eller andet cover, som gav mening, som gik hånd i hånd med musikken. Så det var en lang og hård rejse, men nogle gange skal man også igennem alle de der faser, før man finder det helt rigtige. Det gav i hvert fald mening til sidst. Jeg tror langt hen ad vejen, så går jeg igennem min hverdag, uden at tænke så sindssygt meget over de ting, jeg ligesom ser og oplever. Men det er klart, det kommer ligesom ind,
Og jeg mærker det, og jeg føler det, og... Men det er ikke sådan noget, jeg sådan... Umiddelbart sådan... Jeg sætter mig ned og analyserer. Men på en eller anden måde, så kommer det ind i mig, og så bliver det ligesom også en del af min... En del af mig. Og det kan være i de små ting, det kan være i farver, det kan være i billeder. Jeg følger nogle af mine venner og veninder, som er sindssygt dygtige til at tage billeder og til at klippe klister og grafikker, og det er sindssygt inspirerende at se, hvordan de tænker. Og hvordan de ser verden på en eller anden måde. Så al min inspiration kommer faktisk meget, meget igennem sådan, hvad andre ser. Og får ned på en eller anden måde. Så det er sådan noget, jeg prøver sådan også at arbejde med, også igennem musikken, fordi jeg tror, musik for mig, det kan ikke kun stå alene. Der skal også være en eller anden billedside til det. Det skal tage lytteren i hånden. Og det er sindssygt svært faktisk. Fordi så skal man ikke kun være god til at lave musik, men man skal virkelig også være god til at få musikken ind i en følelse. Vi anskuer alle sammen sådan en verden på forskellige måder. Så hvis jeg nu ser en rød cykel, så kommer jeg måske til at tænke på en eller anden gang, at jeg var på Bornholm, eller jeg cyklede ned ad en bakke sammen med nogle gode venner. Men hvis en anden kigger på den her røde cykel, så kan det være, at den person tænker på noget helt andet eller noget tredje. Og på en eller anden måde er det jo helt fantastisk, at vi alle sammen kan drage noget ud af noget forskelligt, vi ser. Men det handler også for mig om i hvert fald at finde en eller anden overensstemmelse til noget, der sådan ligesom giver mening. Noget, der er generelt på en eller anden måde. Og det er noget, jeg arbejder sindssygt meget med, men det er også noget, der er vildt, vildt svært. Virkelig. Altså, jeg tror faktisk ikke, at det kræver ret meget af sådan kunst egentlig. Andet end, at det skal røre noget i mig på en eller anden måde. Og det kan du gøre på mange forskellige måder. Jeg synes, det er faktisk det fede ved kunst, eller det, man sådan ligesom ser og oplever, det er, at man får muligheden for at genleve et eller andet et minde på en eller anden måde. Nogle gange, når jeg kigger på et maleri eller et billede, eller ser en flot musikvideo, så kan det få mine tanker hen på noget, jeg har oplevet før, eller noget sådan, nå ja, det var ligesom dengang, jeg var ude og male byen rød med mine kammerater, eller og det var dengang, jeg kørte sådan en der pine, mens det regnede, eller sådan. Og det synes jeg bare er så fedt med kunst, og det er, at man kan få lov til at genopleve noget, man allerede har oplevet en gang før. Jeg tror, da jeg var sådan helt ung, da jeg startede med at gøre ligesom alle andre, og det var kopier. der turde jeg i hvert fald ikke sådan personligt at være sådan alt for vild i mit tøjvalg, eller... Og jeg fik faktisk lavet en ørering en gang i 5. klasse, det var ret fedt. Det synes jeg selv. Men det var også kun fordi min kammerat havde gjort det, og det var min bedste ven. Det skulle jeg selvfølgelig også. Så kom der jo den der klassiske fase der, sådan lige i slutningen af folkeskolen og starten af efterskolen, hvor det sådan, at man synes, at genbrugstøj, det var bare det fedeste. Og brune farver, det var bare bomben. Så det gik jeg rigtig meget i på et tidspunkt. Ja, det gav bare ret god mening, fordi det var billigt, og det var det også en grund, fordi der var ikke nogen, der gad at komme med brune farver. Andet end mig. Det var fedt. Det var fløjt ud over det hele i et helt år på efterskolen. Og så kom jeg sådan ligesom tilbage til den virkelige verden. Det er jo efter at have levet sådan en efterskoleverden der. Det er jo Kashmir-plakaterne, og det var Mew og alt det der. Og så gik der jo ikke mange år, og så skulle jeg flytte til København. Og det gjorde jeg så, og igen, der famlede jeg også lidt blind. Jeg turde aldrig rigtig helt at gå all in, eller
jeg er sådan så meget dem, der sådan virkelig turer at stå inden for deres sådan stil, eller det, de sådan ligesom udstrålede ud af til. Og det, jeg tror egentlig bare, jeg fandt frem til, at måske var det bare ikke mig. Måske var jeg bare den der everyday guy. Og det tror jeg egentlig også bare, at det der ligger i mig, også min musik, altså det er sgu ikke, det er ikke vildt originalt, eller det er ikke vildt provokerende, men det kan jeg egentlig også ret godt lide. Altså, jeg behøver ikke at provokere. Jeg vil egentlig bare gerne lave noget musik, som jeg synes er fedt. Og hvis der er andre, der synes, det er fedt, så er det da bare endnu bedre. Men jeg tror, det der med at blende ind, det tror jeg egentlig altid på en eller anden måde lidt har været min ting. Og det er det også i musikken, tror jeg.